Ja, så vil jeg gerne have lov at byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen. Og så vil jeg sige tak til dig, Gorm Bengtsson, at du også i år vil komme og fortælle os noget fra din store viden om menneskelig adfærd. Vi ser jo sådan af og til visse former for menneskelig adfærd, som kan være lidt vanskelige at forstå. Men vi ved jo også godt, at de mennesker, der vil noget, der kan bruges i fremtiden, de bliver kanøflet, indtil det bliver lidt mere en hverdagsting. Så derfor vil vi glæde os til at høre, hvad du vil sige om det i aften. Hjertelig velkommen, og tak skal du have. Jo, tak. Ja, når man sådan er blevet hoppet rundt på i 13 år, hvor man sådan har prøvet på at manifestere sig med et eller andet positivt, så kan man jo godt blive lidt øm i mavemuskulaturen til sidst. Men det må man jo sådan prøve på, om man kan leve med og komme over. Og vi gør da i alt talt vores bedste ude på Oregård. Og det gør spøjelserne også. De har vist sig i denne sommer. Vi har ikke set dem, men vi har haft nogle unge mennesker, der har arbejdet over i vores stald. Og ovenover stallen er der et høloft. Og en dag så kom gangerpilten, som vi kalder ham. Det er sådan en lille sød dreng, der lige er begyndt at blive interesseret i heste og piger især. Og der render sådan nogle dejlige piger og passer heste. Man behøver ikke at spekulere på, hvor man skulle få piger fra, når man har heste. Desværre er det hestene, de er interesseret i. Men dem er de til gengæld lige så interesseret i, som de burde være i unge, fine mænd. For eksempel er de rasende jaloux på hinanden. Den ene kan ikke tåle, at den anden vil ride på en af hængstene, da vi har sådan en dejlig knapstrup og hængst, og det kommer så nærmest til håndgemæng en gang imellem. Så det kan godt virke sådan lidt kraftigt. Men som sagt, gangerpilten, han har et hår på brystet, tror jeg nok. Og han kan sådan rigtig føle, hvordan det hele bruser i ham, så han går nede hos pigerne. Og så pludselig forleden dag, så kom han ind til mig og var meget bleg. Og så sagde han, det spøger inde i stallen. Snikke snak, gangerpilt, sagde jeg til ham, det gør det da vel ikke. Jo, sagde han op på loftet. Jeg var oppe ved vores hule, sagde han. Og pludselig så sad der en lille dame. Hun var ikke større end sådan, med grønne øjne og kiggede på mig. Ah, sagde jeg, så tror du nu ikke, du har set syner. Det varede ikke ret længe. Så kom også to af de unge damer, blandt andet mine sønnedatter, som jeg har stor tillid til. Og de fortalte, at denne her lille herre, han var kommet for at hente dem. Og så havde han sagt, der sidder spøgelser op i hulen. Og det havde de jo ikke troet på. Og da de kom derop, så kunne de heller ikke se noget spøgelse. Men pludselig så fik de øje på hende, og de kunne begge fortælle fuldstændig samstemmende med vores gangerpilt, at der sad sådan en lille mærkelig dame med grønne øjne deroppe. Og de var altså alle sammen temmelig forskrækket, og nu er der ingen, der vil gå ind i stallen mere. Hestene får hverken mad eller vand. Men det gør de altså, for de skyder jo sådan hjertet op i livet. Men det var sådan en dejlig solskinsdag. Der var ikke noget som helst dystert eller mørkt. Og jeg gik og tænkte lidt på det, og så slog det mig, at lige da vi var flyttet ind på Oregård næsten, vi havde boet der i et par år, så havde min kone og jeg, vi havde været ude for at købe ind, og pludselig var min kone kommet i tanke om, at hun havde glemt sin portemonnaie eller sådan et eller andet. Jeg kan ikke lige huske, hvad det var, men det var et eller andet, der gjorde, at vi hastigt måtte vende om og køre tilbage igen. Og i det øjeblik, vi kørte op foran denne her gamle staldbygning, så kom der nogle ungersvende galopperende ud i afsindig fart ned forbi bilen, og med store opskræmte øjne, og de råbte, det spøger ind i stallen, det spøger ind i stallen. Og så hørte vi ikke mere til det. Jeg sagde sådan noget pjat. Selvfølgelig spørger det ikke ind i stallen. Jeg opdagede bagefter, at de havde været derinde, og de havde nok håbet, at det havde varet længere tid, inden vi var kommet, for de havde taget en masse flasker, som lå der fra vores forgængers tid, og som de vidst nok ville have omsat i klingende mønt op hos købmanden.
Men, og det havde de ikke fået lov til. Men altså, der går et eller andet rumler der over i stallen. Og det er jo meget hyggeligt. Så har vi jo endnu et spøgelse. Jeg ved ikke, hvem det er. De gik ind og pegede det ud på et maleri bagefter og sagde, det er hende der. Men det kan det ikke være, for hun har aldrig været på Urgård. Men så må det jo altså have været en, der ligner. Nu må jeg jo så sætte mig op og sidde og kigge op i deres hule deroppe og se, om hun kommer og besøger mig også. Der er jo ikke, man må jo kende sin gårdsspøgelse, og det er nødvendigt. Men det er sådan, man får hele tiden små hilsner, når man bor sådan et sted. Og mennesker, der aldrig nogensinde ville have troet, at de kunne opleve sådan noget, de træffer det hos os. Jeg havde tænkt på, at jeg ville fremsige et lille digt for dem. De kender det godt. Men jeg vil lige fremsige det alligevel. Det er Ingemann, der har skrevet det. Ingemann var jo ellers sådan salmedigter og skrev morgen- og aftensange. Men Ingemann, han var en snorig red. Han var nemlig også spiritist, skal jeg sige også. Og det er der ingen mennesker, der ved. Men han har skrevet en glimrende lille bog, der hedder Tankebreve fra en afdød. Og den har de udgivet inden for teosofisk samfund. Og den har jeg været så heldig at få fat i, og det er meget sjovt at læse om det. Og det er også meget sjovt, fordi en af mine formødre kom en del sammen med H.C. Andersen og Ingemann. Og de sad sådan og hyggede sig en gang imellem, og så snakkede de om spøgerier og afdøde mennesker, der manifesterede sig. Og Andersen, vil de tro, var fuldstændig uinteresseret i den slags ting. Han sagde, at det findes bare ikke. Og det byder han os efter alle de eventyr, han har skrevet. Og min formor var lige så vantro som han, men Ingemann, han troede på det. Og han skrev jo blandt andet det her digt. På Sjølunds fagre sletter, ved Østersøens bred, hvor skoven kranse fletter om engens blomsterbed, hvor sølverkilden glider nu ved ruinens fod, der stolt i gamle tider en kongebolig stod. I borgens skyldne sale sig rørte muntert liv, der hørte skæmsomt tale og lystig tidsfordriv. Kong Valdemar der byggede sig fast sit kongehus, af det hans liv betrykket, om verden sank i grus. Med lystige jæger skar hen over stup og høj, den konge tit med fare på vilden ganger fløj. Men i den raske glæde ved jægerhornets klang, de glemte tit at bede og høre messesang. I mulden for længe siden kong Valdemar er lagt. Men sælsom gennem tiden går savnet om hans jagt. 10 kors og arme bundet sig ind på natlig sti, mens jæger og hunde ham suse vildt forbi. Det er kong Valdemars vilde rit, han fortæller om der. Og det har I jo også heroppe på Nordfyn, når Nordfyns manden han kommer farende på sin ganger her ned igennem Martoft og alle de gamle byer, og når der er sådan 2 porte over for hinanden, så ryger han jo lige igennem der. Han hører til det, som vi kalder de jordbundne ånder, og det er dem, jeg skal fortælle en del om i aften. Se, det er jo ikke alene her, vi har ham. Jeg har ham også over hos mig. Nede i kælderen, der sidder han sørme og sover. Palnatoke. Han har ejet Urgård. Han har sikkert bygget den første Urgård som et led i Fyns befæstning mod de vendiske sørøvere. Og det er blevet sagt, at hvis man går ind i kælderen og stikker hånden ind i et hul, så kan man få fat i hans hårlok, og inde bagved i en vælving, der sidder han og sover, ligesom H. Danske. Og når Nordfyn er i nød, så vil han stå op, men han gør det også en gang imellem om natten. Og op i skoven, der står hans ganger opsadlet. Nu jeg skulle håbe, han ikke tager fejl af en af vores, fordi det er de ikke godt af. Og så i disse efterårsnætter, så galopperer han afsted fuldt af sine hunde. Og han er ikke sådan rigtig rar.
ikke rigtig rar at have med at gøre, fordi hvis der for eksempel sidder sådan en bondemand sådan bagved et hegn og er ved at skille sig med noget overflødig fyldelse fra kroppen, så pusser han hundene på ham, og så må han bene afsted med bukserne slaskende ned om benene, og mens han falder og rejser sig og løber videre, så står Palnatoke og griner. Ja, så han er jo sørme en værre en. Men hvis det er damer, han træffer der, så er han høvisk og rider forbi og vender hovedet den anden vej. Sådan er han heller ikke. Sådan er han heller ikke. Men han kan godt gøre fortræd, hvis han er i det humør. Og her nede ved Dalelund, der var der en mand, der var ude og høste sådan en lidt sen aftenstund. Og han gik og knoklede på med len, og så hørte han jo nok, at aftenklokken ringede over i kirken, og han kunne godt mærke, at det blev lidt dunkelt efterhånden, men alligevel så fortsatte han med sit arbejde. Og månen stod højt på himlen, da han var på vej hjem. Pludselig så kunne han høre noget, der sådan ringlede i det fjerne, og det kom nærmere og nærmere, og han kunne høre hunde, der halsede. Og så var han klar over, at det var Palnatoke, der kom. Og han løb alt, hvad remmer og tøj kunne holde, for at komme hjem. Og hundene kom nærmere og nærmere, og han kunne høre lige bag ved ham. Og han ind ad døren der, da han kom hjem, og fik smækket den til, og hundene de brasede på den med ordentlig bums. Og han kunne høre, hvordan de stod og krassede derude med kløerne. Nå, men han havde smidt sin kofte derude for at kunne løbe noget hurtigere. Og da han kom derud næste morgen, så lå den og var revet til trævler af Palnatokes hunde. De er ikke så forfærdeligt hyggelige, disse jordbundne ånder. Og hvad er det så, der har bundet dem til det her miljø hernede på jorden? Ja, der er jo sådan forskellige ting. Nogle af dem kunne godt lide at jage. Andre af dem, de havde gjort forfærdelige ting, som gjorde, at de måtte straffes med sådan en ekstra omgang. Men der var en elskelig amtmand nede på Brunlund Slot, der hed Gynderoth, og han rider også og jager, men til det er en belønning, for han elskede, og han havde betalt jagttegn og alt det der. Han kunne så godt lide denne her vilde jagt, som... Og det har han fået lov til, så der skal vi altså ikke have ondt af ham. Men ellers så er det nok lidt trist. Og Abel, kong Abel her, ja, han jager rundt nede i Sønderjylland. På Als kommer han ofte, og så nede omkring Gottorp Slot, der holder han især meget til. Og nede ved Dannevirke kom han en del, og han har sådan 11 hvide hunde med røde, slaskende tunger med. Og de løber vildtet op for ham. Og... en aften så var der en ung pige nede ved Dannevirke, der var ude og flytte køer. Og der hører de jo pludselig denne her larm af hunde og en jæger, og der blev truttet i et horn. Og hun blev meget bange. Hun løb hen til et træ, og der satte hun sig og klemte sig ind til stammen. Og det opdagede Abel, og han red rundt om hende den ene gang efter den anden, og hundene snusede til hende, og hun sad bare og græd, hun var så forfærdelig bange. Men til sidst så gad Abel ikke længere, så red han videre. Men der var en af hundene, der var blevet så glad for, den, så den blev, for hende, så den blev der. Da hun endelig vågede at kigge op, så kom den og lagde hovedet i hendes skød. Og den fulgte med hjem til Dannevirke, hvor hun boede, og det var en hanhund. Og det var en spøjelseshund, og det var Abels hund, men den blev alligevel stamfar til en masse hvide hunde nede omkring Dannevirke. Så dem skal vi sgu ud og kigge efter til vores gamle husdyrraser, for det kunne da være meget sjovt at få nogen, som en spøjelseshund var ophav til. Det er jo i virkeligheden Asgårdsregn, den vilde jagt med de gamle guder, der farer rundt. Og når man snakker med folk, der siger, at de har oplevet den slags, så... ja, det er der jo ikke så mange, der oplever mere, men i gamle dage, så sagde de jo, jamen det er jo trækfuglen, I har hørt, der kommer over drager af steder over himlen. Men mange af dem siger, nej, det kender vi udmærket godt. Nej, det er ikke fuglene, der kommer flyvende. Det er simpelthen et togt af fredløse ånder. Og det er nogen, der er blevet bundet til jorden på grund af deres gerninger. Se, det bør jo være sådan, at når man er død, så forlader man denne verden, og så færdes man her ikke længere.
Men det er der altså nogen, der må gøre. Der er forskellige grunde til det. Min gamle veninde Ingeborg Skel oppe på Vorgård, hun går der jo den dag i dag. Og det er en, de ser hende stadigvæk. Jeg har talt med Møller Geertsen mange gange, og ja, blandt dem, der har set hende, var som en Københavns katolske biskop Sur. Han var jo faktisk biskop for hele landet her. Han har blandt andet set hende. Og det er sådan en lille dame i en brun kjole. Og hun vandrer rundt deroppe, og en gang imellem så kommer hun, når Geertsen han sidder i de lange vinteraftener, og slottet er lukket for turister, så sidder han inde i sit tårnværelse og hygger sig med sine hunde. Nu ved jeg ikke, hvor mange han har tilbage, men så pludselig så sker det jo, at hundene de begynder at skabe sig af mysler og knurre og skære tænder. Han så kigger hen mod døren, så står der sådan en lille brun dame og kigger på dem, og hundene de er meget, meget bange for hende. Og så siger Geertsen, skal I holde op med at skabe jer, hun må godt have lov at være her. Og så smiler hun til ham, og så gør hun omkring, og så går hun igen. Og det har han oplevet mange gange, og det har han fortalt folk. Og når man fortæller folk sådan noget, så tror de jo ikke, man er rigtig klog. Så det var, kom meget belejligt for ham, at der var sådan et bestyrelsesmøde deroppe i fonden. Det er jo sådan den Uber B. Clausen Perangske fond, der ejer Vorgård. Og de havde et møde deroppe en aften, og der står de netop i de østligste af tårnene efter middagen, og de har fået ild på en god cigar, og de står og kigger ned langs hovedbygningen, som netop har fået den ene side restaureret, og de står og diskuterer, hvor pænt det er blevet, da der er en af herren, der pludselig siger, hvad er det? Og hvad, spurgte de andre. Jamen se derhenne, hvad er det, der kommer derhenne langs med hovedbygningen? Og oppe i cirka første sals højde kom der en kvindeskikkelse glidende ganske langsomt hen imod dem. Og da hun var sådan 100 meter fra dem eller sådan noget, så opløstes hun lige så stille. Men hun gik i første sals højde, og hun kiggede ind ad vinduerne. De så det alle sammen, blandt andet biskop Sur. Og han fortalte om det senere, at det havde været en af hans mærkværdigste oplevelser, at han havde virkelig set et spøgelse. Men hvis ikke en katolsk biskop skulle, hvem skulle så? Og de tager sig jo endda for at mane dem væk og sådan noget. Jamen det vil jeg ikke have sådan noget. Jeg beholder mine spøgelser. Jeg kan godt lide dem. Man skal ikke skille sig ved sine venner. Dem, der er her på jorden, er åbenbart ikke altid ens nærmeste venner, selvom man ville tro det. Og så ved man, der er bedre med spøgelser, så det kan man mane ned, hvis det skal være. Så kan man sige, hvis ikke du opfører, så bliver du manet ned. Det skulle være, at få en næstformand sparket ud af en forening. Men hvorom alting ellers er, så denne fru Ingeborg, hvordan kom hun egentlig til at gå deroppe? Ja, man siger jo, at det var, fordi hun var en meget ond kvinde. Hun huggede armene af folk, der samlede træ i hendes skove og klippede fingrene af børn, der samlede aks på hendes marker. Og man vidste godt, at det var rigtigt det der, fordi man havde en statue af en karl, der havde fået hugget begge armene af oppe ved en af kaminerne på Vorgård. Ja, nu er der altså det kedelige ved det, at sådan i senrenæssancen, der var det meget almindeligt, at man lavede hermer. Det vil sige sådan halvt søjler og halvt menneskekroppe, hvor armene var kuperet. Det er noget, der de faktisk begyndte med nede i Grækenland i sin tid. Det var fordi, de holdt hunde, og de har fået trukket armene af, når de skulle ud og lufte. De trækker sig forfærdeligt, sådan nogle hunde. Og jeg ender også selv sådan en gang, det er der ikke tvivl om. Men det var simpelthen en, ornamental idé at lave det der. Nogle steder har man så sat volutter i stedet for sådan et stykke ned på armene. Men det er ikke andet end ornamentik. Men når man så den der på herregården, og bønderne kom derop, og de synes hun havde været skarpe, ikke sandt? Hun har hugget armene af folk. Ja. Så det var en af grundene
til det. Og så var hun jo ikke sådan rigtig gode venner med magistraten oppe i Aalborg, fordi hun vokser til at lave sillefiskeri, end de var, og hun var endnu bedre til at sælge det, og hun lavede sine egne glasværker. Hun fik lavet halvfabrikata-huse i Norge, bulhuse, som hun sejlede ned til Blokhus, som det hedder den dag i dag, efter hendes virke som bygningsbefragter. Og der blev de sat i land der nede ved Hune, altså ud for der. Og der blev så bygget et magasin til blokhuse, og dem solgte hun så til folk for en skikkelig penge, og så kunne folk få et hus, som de ret nemt kunne samle og sætte op, og til en beskeden penge. Så hun var meget, meget dygtig. Men hun var jo ikke sådan rigtig vældig, fordi alle hendes aktiviteter krævede nemlig, at hun satte bønderne godt i gang med deres hoveriarbejde. Og derfor så synes de jo ærligt talt, at da nu Vorgård havde været krongods før, hvor de ikke havde lavet en døjt, det er der jo ikke nogen ansatte i staten, der gør næsten, så der er undtagelser, men det er ikke alle. Blev det jo for pludselig det, at de skulle hoppe og springe hver dag, ikke sandt? Så blev hun jo ikke så forfærdelig vældig. Og derfor var det ganske klart, at hun måtte jo køre til helvede, da hun skulle dø. Og bagefter så vendte hun altså tilbage til Vorgård og spøgte. Og det er altså helt sikkert, at hun spørger derop. Der er så mange mennesker, der har truffet hende, men se, det kunne jo også være en belønning. Jeg tror, hun går der. Har I været på Vorgård? Ja, jamen, så må I også indrømme, at det er jo altså et flot sted. Jeg vil indrømme, der er kommet lidt rigeligt fransk beskytteri derop, men altså, bortset fra det, så synes jeg jo nok, det er et flot sted. Og der har jo været pragtfulde vægmalerier, og de er som en nu i guldstuen med gyldenlæderet. Bag ved gyldenlæderet, der er der de skønneste kalkmalerier, vægmalerier, men man kan jo ikke nænde og fjerne gyldenlæder, så der er nok ingen, der får glæde af at se dem. Men der går hun meget ind og kigger, og det er jo klart, hun kan jo se igennem sådan noget, så hun kan jo godt lide det der. Og jeg tror nu også, hun kommer der med glæde og ser, hvordan hendes pragtfulde slot, det er blevet bragt i stand igen. Og det er en af grundene til, at man går og spøjer. Det er, når man sådan har fået sig et hjem, der var lidt for godt og lidt for smukt, så kan man ikke sige farvel til det. Det kan Ellen Marsvin heller ikke. Hun vandrer rundt på Holkenhavn om natten, og hun går ned i kapellet og sætter sig i midnatsstunden, og der sidder hun i Hans Strejers udskårne stolestader og kigger over på prædikestolen, og især på altertavlen, som hun snuppede ned på Turø, for det er nok derfor, at hun ikke rigtig kan få fred. Hun erstattede den godt nok med skæringer fra sine egne kirker, og de fik endda 14 apostle dernede, og det var da ikke helt tosset, vel? Der plejer jo ikke at være mere end 12 de fleste steder, men hun var ikke fedtet, det var hun ikke. Men der sidder hun altså og kigger sådan lidt fortabt hen på det der, mens hun tænker på sit svundne liv. Og man skal nok passe lidt på, at man ikke får det alt for pragtfuldt i denne verden, fordi så kan det godt være, at man binder sig så meget til det, så det bliver utrolig svært at sige farvel. Jeg har overvejet meget, om jeg skal male og fernisere en gang til deroppe. Man vil jo nødig risikere noget, når man går herfra og på og går, men det kan jo godt være, at jeg alligevel bliver nødt til det. Løbe risikoen ved at komme til at gå der til evig tid. Men hvorom alting er, så er der noget andet, der også klemmer så forfærdeligt på folk, og det er penge. Og det er noget, som man ofte går efter, når man er død. Og for eksempel på Vildmosegård, over i den lille Vildmose, der byggede grev Simmelmann jo en fordringsløs herregårdsudbygning i slutningen af 1700-årene. Og man skulle som ikke tro, at der var meget at gå efter der, men det var der. For inde i sådan et paneleret rum, der kom der hver eneste nat en kvinde. Og hun gik først hen og kiggede på dem, der lå i sengen. Og det var de ikke særlig glade for. Når hun havde stået og set forskende på dem et stykke tid, så gik hun videre hen til panelet og så over imod dem, mens hun stod og famlede ved en af fyllingerne med sin hånd.
Og så var hun oplyst, hun sagde, og så var hun væk. Og det var noget, der gik der i mange herrens år. Og ingen kunne begribe, hvad Søren hun kom der og kiggede på folk for. Og så en dag, så skulle de have lagt noget elektricitet ind. Og så blev de nødt til at tage et stykke af panelet ned. Og hvad finder de omme bag det sted, hvor hun altid stod? En hylde, og på den hylde lå der en lædersæk med en anselig bunke ristaler i. Og den gjorde man, sig så til gode med. Og jeg ved ikke, det var vist før, det var helt almindeligt, at Nationalmuseet tog sig af alting. Så jeg tror nok, at det blev på egnen der. Men efter den dag, så kom hun der ikke længere. Og det er ikke sjældent, at man har oplevet sådan noget. Det er som om disse mennesker, de pines af det. På Spøtrup, der havde de en lang stodder, der gik i den øverste vægtergang. Og han var meget uhyggelig at se på, og gik sådan ligesom tumlumsen, sådan lidt skævt. Og så kunne man høre sådan hans slæbende fodtrin, og han gik sådan og småmumlede for sig selv. Og det var meget ubehageligt, og de fleste mennesker, der mødte ham deroppe, og det var der flere, der havde gjort, de blev sådan lidt sære af det, og det bliver man jo, når man møder den slags i en sen nattetime. Og han gik hen til nogle tagsten, der lå der, og dem kan han så til at rode med og stikke hånden ind under, og så lå han, og så gik han videre igen og hen om et hjørne, og så man ikke mere til ham. Så var der en kæl på gården, der var fulgt efter ham en aften, og da han så på den der store dynge teglsten, som var til at reparere med, så lagde han sådan lige mærke til, hvor han havde stukket hånden ind, og da stodderen der, han var væk, så gik han jo hen og lettede på stenen og stak en hånd ind og prøvede at få. Så var der en lille pung derinde, og der lå 12 skilling i, og det var jo ikke nogen stor sum. Næste aften, så lagde han sig op, hvor han plejede for at kigge, når nu spøgelset kom, og denne her stodder, han kom, og han stak hånden ind, der var ingenting. Så blev han helt vild, og så gav han et skrig, så det gjallede over hele gården, og alle kom frem og sagde, hvad var det? Men væk var han, og han viste sig aldrig nogensinde senere. På Ørslev Kloster, der havde man også et rum, hvor det spøgte, der kom en hvid dame, og gik rundt, og det generede folk lidt. De var noget bange for hende. Men så fik de en håndværk, og han skulle have repareret noget deroppe, så da de jo ikke syntes, det var så godt som soveværelse, fordi denne her tossede dame, hun altid kom, så sagde de til ham, kan du ikke lave dit snedkerværksted herinde, så kan du da stå her og reparere de ting, der skal laves. Jo, det kunne han godt, og det var en lille fattig mand med 12 børn, og han havde det ikke særlig nemt. Og en aften så arbejder han meget sent, og så kommer denne her hvide skikkelse glidende ind, forbi ham, og han står der med hårene rejst, ikke sandt, og ser på det der gåsehud over hele kroppen. Og så går hun forbi ham, og så peger hun på væggen på et bestemt sted. Og så forsvinder hun. Og han får fat i en hammer og en mejsel. Han begynder at hakke løs på stedet der, og pludselig så giver et stykke af muren efter og braser ned, og sammen med det så vælter det ud med sølvpenge. Og han hidkalder herskabet, for han er en meget ærlig mand, og det var noget, der skete omkring 1806. Han var en meget ærlig mand, så han fik tilkaldt dem, men de sagde til ham, at når du har fundet dem, så skal du også have pengene. Så han blev en holden mand og fik råd til at have 12 børn mere. Og der var ingen af dem, der kom til at sulte. Og på den måde kan det være meget godt. Men det er jo penge, er jo ikke alt, og det er jo heller ikke noget, man skal binde sig for meget til. Men det er der mange mennesker, der gør i dag, og jeg tror ikke, der bliver til at være for spøgelser her på jorden. Fordi altså, læg lige mærke til, hvis I ser for eksempel TV, når der sker de her spekulationer i kronen og alt det der, så prøv at se deres, er det ikke arbitrageafdelinger, de hedder, i bankerne, hvor de arbejder med den slags ting. Der sidder en flok gale mennesker, simpelthen. De er fuldstændig forrygte. Altså, sæt dem ned på Sankt Hans, og I vil ikke kunne skille dem fra de andre dernede.
Og jeg ved altså fra dengang, jeg var bankmand, det var jeg ikke så længe, fordi jeg havde sådan lidt vanskeligheder med at kende forskel på kredit og debet, og jeg lånte flot lidt for store beløb ud til folk og den slags ting, og det bliver man ikke så populær på. Der var ingen, der satte pris på, at jeg kunne sige ligesom Anders And derinde. Det gjorde ikke. Jamen, det er dog noget. Hvem kan det? Det er der ikke ret mange bankfolk, der kan. Så det, og det gjorde ingen indtryk på dem. Men jeg måtte opgive en karriere, og efter den tid se, hvordan Danmarks økonomi er kommet til at se ud. Det er bare gået ned og ned og ned, ikke sandt? Så derfor så må jeg jo nok sige, at jeg tror, de gjorde i nælderne. Hvis jeg nu var blevet inden for finansverdenen, så havde jeg måske været Hofmeyers højre hånd i dag, hvem kan vide. Men det kulminerede, da jeg væltede en stor regnemaskine, så den måtte sættes i stand for flere tusind, så kunne personalchefen ikke mere. Så gav de mig ferie og glemte at sige, hvornår jeg skulle komme tilbage igen. Og jeg er ikke mødt endnu, og gud, hvor er jeg glad for det. Men altså, læg mærke til, at en masse mennesker i dag, de ser i penge et mål. Og jo flere penge, der bliver taget fra mennesker, og jo mindre mulighed de har for at leve med penge som et middel, jo mere bliver penge sådan et rigtig dårligt mål, og folk får et forkert forhold til dem. Og det gør, at en utrolig masse mennesker er så bundet til penge i dag, til pengebegrebet, så jeg tror altså ikke, der bliver rart at være. Jeg vil ikke tro, at selv det elektriske lys kan holde spøgelserne på afstand. Der går mange rundt omkring med en gylden hånd og altså noget slæbende skridt rundt omkring. Det er der ikke tvivl om. Men det er sådan noget, som man kan komme til at spøge af. Så er der jo selvfølgelig forbrydere, ikke sandt? Mennesker, som har lavet forfærdelige ting. Og dem er der jo også nogle af. Der er for eksempel oppe på Sæbygård, der har de jo Pernille Oxe, der spøger, og som jo gjorde, eller fik ryddet en del af forsiden på Jyllandsposten, da hun optrådte for en skoleklasse med dens lærer, som var oppe og overnat i riddersalen der, sammen med den kustode, som de nu har på gården. Og der kom Pernille Oxe pludselig og var iblandt dem, uden at man kan sige, hvor hun egentlig rigtig kom fra. Og hun vandrede hen over slumrende, eller rettere sagt børn, der var blevet pinligt vågne og ikke tog at røre sig og lå der, som fuldstændig klemt fast i deres soveposer, ikke sandt? Hun gled hen over dem og igennem salen og ud i den lange korridor, og så drejede hun ind i tårnværelset og forsvandt. Og det gjorde et forfærdeligt indtryk på dem. Men hun går derop, fordi hun har lavet et eller andet galt på et tidspunkt. Hun har slået menneske ihjel. Eller også har hun begået selvmord, hvad ved jeg. I hvert fald så, jeg kendte en gammel kaptajn Norrie, Gordon Norrie, som var en tapper mand. Han havde været med i Første Verdenskrig, og han havde i hvert fald ikke været den, der stak af, når skyttegravene blev stormet. Og han mente da også sagtens, at han kunne tåle og opleve spøgeri. Han var blevet gift med godsejer Arnfeldts datter, så derfor så kom han der hver sommer på ferie. Og han havde jo hørt så meget om det her tårnværelse, hvor det spøgte inde. Og så fik han lov til at sove der en nat, og han havde sådan en lygte med og sin revolver. Og så lagde han sig ellers. Det er et værelse, der er delt i to. Et yderværelse og et inderværelse. Det er et porttårn, og der er sådan ret dybt ind i det. Og han lå i det første, der stod sengen. Og ved midnatstid, så går døren ud mod korridoren op, og ind kommer en høj, statlig dame. Og selvom det er buldermørkt, kan han se hende lige så tydeligt i en sort, elegant renaissancekjole og med sådan en høj Marie Stuart-krave. Og hun bærer en dolk, eller en daggers, højt hævet i sin ene hånd, og hun nærmer sig sengen, og han vil jo tage revolveren og skyde, men han kan overhovedet ikke røre sig. Han er fuldstændig sådan stiv i kroppen, han kan ikke få en hånd op til revolveren, og han tænker, nu er min sidste stund kommet. Og hun går helt hen til sengen, så drejer hun af, går langs med sengen og ind i det næste rum. Og der hører han et skrig og lyden
af en dolk, der falder på gulvet og triller afsted, og et bums af en krop, der falder. Og i samme øjeblik, så er fortryllelsen væk, og han kan røre sig. Han får fat på lommelygten og revolver den i den anden, og stormer ind. Værelset er fuldstændig tomt. Der er ikke spor til, ikke engang en dolk ligger der på gulvet. Selvom han lyser over det hele og søger afsted, der er intet. Og det er altså meget muligt en forbrydelse, der har bundet denne stærkels dame til stedet. Man har jo også tilfælde med barnemord. Det er noget, der har været ret almindeligt i gamle dage. Der var verden jo ikke stort bedre, end den er i dag. Jeg vil egentlig ikke sige, at der er noget at råbe hurra for nu heller. Men hvis man fik børn uden for ægteskab, så var det altså en meget tung affære for sådan en stakkels kvinde. Og ofte så valgte hun altså at ombringe dem, fordi hun mente slet ikke, hun kunne skaffe dem nogen fremtid. Og grev Reventlow, som jo var en bondeven, og som blandt andet ejede Christian Sæde nede på Lolland, han kom en aften gående forbi kirkegården dernede. Og der kommer der en kvindeskikkelse skridende ud og hen imod ham. Og han kan godt se, at det er ikke noget levende menneske, og han bliver meget forskrækket, og han har selv beskrevet det, og det er jo egentlig meget spændende. Og han bliver meget forfærdet over det her. Ikke som at han bliver meget bange, kan man sige, men han synes alligevel, der er noget forfærdeligt, uhyggeligt, noget nocturnalt over det hele. Han er ikke rigtig glad. Og da hun kommer hen til ham, så retter hun hovedet op og ser på ham med et meget sørgmodigt ansigt. Og så siger hun, jeg har ombragt mit lille barn. Det ligger under den og den bås i kostallen gravet ned under stenpikningen. Vil du ikke godt sørge for, at det kommer i kristen jord? Og det lover grev Reventlow så, at det skal det nok komme. Og så fordamper hun for øjnene af ham og forsvinder. Og han går straks over til fogeden og siger til ham, ved du hvad, under den bås over i stallen, der skal I straks i morgen pille stenpikningen op og grave ned. Der ligger et barnelig, og det skal begraves over på kirkegården. I må sørge for at få fat i præsten, så det får en sømmelig jordfærd, og en lille kiste skal det også have. Og det er du venlig at ordne, og du må ikke tøve med det. Nej, jamen det skulle fogeden sandelig nok sørge for. Og der går et par aftener, så kommer han igen gående forbi kirkegården, som han så tit kom, når han havde været ude og inspicere. Og der kommer denne her skikkelse imod ham igen. Og da hun er henne foran ham, så ser hun på ham, og så siger hun, hvorfor holdt du ikke dit løfte? Og han bliver helt underlig ved det her. Han siger, jeg har holdt mit løfte. Du har ikke holdt det, sagde hun. Hvis ikke du holder dit løfte, så vil jeg blive dig til meget besvær. Og så fordampede hun og var væk. Og greven han får jo helt forfærdet over til foden og siger, hvorfor har I ikke begravet det barn? Ja, det har vi glemt, sagde han. Så blev der ellers sagt et par hårde ting. Og næste dag gik greven selv med ned i kostallen og overværede, at stenpikningen blev brudt op. Og ganske rigtigt ned under det, der lå der et lille barneskelet. Det blev så lagt i en pæn lille kiste, og man fik fat på præsten, som begravede det over på kirkegården. Og siden har man ikke set noget til damen der. Men ja, nogle af de her spøgelser, de har jo meget travlt. De har været utrolig bundne alle mulige steder. For se, over på Gammel Estrup, der går Benedikte Margrethe Brockdorff jo rundt. Hun var gift med Jørgen Skeel, og hun var en meget pragtelskende dame. Hun var som kun 19 år, da hun blev enke. Men hun var sandelig i stand til at sætte gang i sagerne, og hun fik fat i landets bedste billedhugger, der hed Thomas Quilinus. Og han var jo belgier af fødsel, og han har fyldt
en del danske kirker med nogle gravmonumenter, som de ikke har bedre i Vatikanet. Så det siger jo ikke så lidt. Han var eminent dygtig. Der var bare, se for eksempel, hvis I tager ned til Herlufsholm, se Marcus Gøjes tumba dernede, hvor han ligger og slår beklagende ud med hånden, mens han peger op mod sine forfædre. Den beklagende gebærde skyldes, at han ingen sønner fik. Og derfor døde slægten med ham, og hans skjold blev lagt i tumbaen, hvor han også selv hviler. Men det er simpelthen et af de bedste skulpturelle arbejder fra den tid i Europa. Så han kunne sine ting. Og så sagde Benedikte Margrethe til ham, nu laver vi i Avning Kirke et kapel, som kongen ville misunde os. Og det gjorde man. Og der blev lavet en pragtfuld marmorfigur af Jørgen Skeel, som ligger hvilende på albuen og peger op mod sine anetavler, og for oven, der hænger Fama, berømmelsens gud, inde og trutter på basun, og det er meget, meget effektfuldt. Og ned ved siden der, der er der et par hvælvede døre, og der går man så ned i en gravkælder nedenunder, hvor alle de andre skeler og sjæler hviler nede i deres marmorsarkofager. Men se, da regningen skulle betales, så ville hun ikke give ham mere end halvdelen af det, de var blevet enige om. Og sådan er folk en gang imellem. Nå, jamen, det er det her med penge, ikke sandt? Hun mente jo, hun var så mægtig, så hun kunne klemme ham. Det kunne hun også. Men han tog en frygtelig hævn. Han slæb alle hendes anevåbner ud, så kun mandens var tilbage. Så derfor så er der hugget våbner siden, men ikke på den anden. Eller rettere sagt, de har været der. På nogle af dem kan man da ane dem endnu. Hun blev så gift med grev Reventlow nede på Krænkerup på Lolland bagefter. Og der huserede hun så meget nede, så hun jo simpelthen ikke var til at styre næsten. Hun var så hovmodig og så grov. Hun gik jo, som kvinder gjorde dengang, altid med sine nøgler i bæltet. Og når hun traf de her stakkels bondekoner, der ikke havde været flittige nok, så fik de sådan lidt rap med nøgleknippet ned over hænderne. Så kunne de jo gå og blode der i nogle timer af det. Og det var jo ikke så godt. Men hun foragtede i virkeligheden familien Reventlow. Hun havde befundet sig bedre hos skelerne. Og ægteskabet blev faktisk meget ulykkeligt. Da hun døde, så begyndte hun at spøge dernede. Og det gik sådan temmelig vildt til. Man kunne ikke rigtig være i fred for hende nogle steder. Og hun havde altid det her nøgleknippe med og gik og svingede med det. Og en gang så kom der, og det har været i 1786. Der kom der en ung grevinde Reventlow, som lige havde født derned og skulle være på slottet der som gæst sammen med sin mand. Og hun vågnede en nat med skrig, at der var noget, der brændte noget så forfærdeligt på hendes hals. Og det havde vækket hende. Og hendes mand, han kom jo til med våde klude og alt muligt fik lagt på halsen af hende. Og da de fik kigget lidt efter, så var der en stor mærke af en nøgle indbrændt i hendes hals. Og de røg afsted, for de vidste jo, at det var nøglefruen. Og sådan nogle magtsyge mennesker, for der er nogle mennesker, der bare ønsker sig magt. De er nok blandt de værste spøgelser, man har, fordi det er nogen, der ikke kan forstå, at nu er deres tid forbi. Og derfor så bliver de ved med at komme og lave forfærdelige ting for deres for de efterlevende. Selvmord er heller ikke nogen god ting. Det prædestinerer også til en forlænget tilværelse, hvor man ikke rigtig er i stand til at udrette noget, men bare må flakke hvileløs rundt indtil den dag, hvor man skulle have været borte. Og det er jo ikke nogle særlig misundelsesværdige ting at have det sådan. Over på Astrup, der har de et spøgelse, der hedder Anne Møller. Og hun var selskabsdame hos en grevinde Gerstorff, som var gæst derovre og boede der i et stykke tid. Og denne grevinde, hun havde sit sølvtøj med i sådan et rejsesæt, og der var blandt andet 12 skeer. Og de skulle jo pudses en dag,
Og hun var meget øm over det der. Og så var der en gårdskarl, der så sit snit til at snuppe en af de her skeer. For han kom forbi og så dem ligge i vinduet. Men det var Anne Møller, som skulle puste. Og da hun så lægge den ned i tweet, så manglede der en ske. Og alle tror, hun har stjålet den. Og har stukket den til sig og gemt den et eller andet sted. Og hun bliver anklaget for det der. Hun er helt ulykkelig. Hun bedyrer, at hun har ikke gjort noget som helst. Og de sætter så en undersøgelse i gang. Og alle gårdens folk bliver selvfølgelig visiteret. Men se, gårdskalen, han har bare lige smidt ned i brønden. Og der ligger den så nede på bunden. Og den bliver jo ikke fundet. Og de bliver ved med at køre løs på denne her stakkels Anne Møller, som jo havde ansvaret for de der skeer. Og det ender med, at hun går ud på gårdspladsen og hopper ned i brønden, som er der endnu, men vandet er blevet rent igen, skulle jeg hilse at sige, for de drikker den nemlig. Og der drukner hun sig nede i den samme brønd, hvor skeen ligger nede på bunden. Og siden den tid, så de hende så ofte stå henne og læne sig til brønden. Og hun vandrede rundt i haven og spøgte der. Og en aften i 1882 gik godsejer Müller sig en tur ned i frugthaven. Og han havde sin jagthund og sit jagtgevær med. For der var blevet rapporteret om frugttyve. Og nu var der ikke mange frugthaver deroppe på egnen. Så man skulle passe lidt på det, man havde. Og han var rasende over de her frugttyve, fordi han havde det mest udsøgte, som han havde importeret fra Frankrig. Så det var jo ikke særlig smart. Så da han så ser sådan en hvid skikkelse, der kommer imod ham nede i haven, så råber han holdt. Hunden, den vil ikke sådan rigtig gå på hende, og den står sådan og trykker sig ind til ham og piver. Og det kan han jo ikke forstå. Han skubber til hunden. Hen og tager hende, ikke? Hunden gør ingenting. Den bliver stående, og den går helt om bagved ham. Så tager han sit jagtgevær og løfter det op. Så siger han, holdt, eller jeg skyder. Skikkelsen fortsætter bare hen imod ham. Og han råber en gang til, holdt, eller jeg skyder. Og den fortsætter stadigvæk. Så skyder han. Og han kan se, at skikkelsen er ramt. Den bliver stående et øjeblik. Så opløser den sig lige så stille. Det var ingen frugttyv, det var Anne Møller. Og hun går deroppe endnu, siger de. Man kan træffe hende endnu, når man går i frugthaven og i parken deroppe. Og det er en lidt trist måde, hun kom til at gå derpå. Og men hun har altså åbenbart ikke rigtig kunnet finde fred. Man har prøvet på at få hende manet ned et par gange, men det er ikke rigtig lykkedes. Og sådan kan der jo være så mange ulykkelige skæbner. Og nogle af dem, der spørger mest, det er videnskabsmænd. Jeg var oppe på Trolle Ljungby hos Grev Trolle Vagtmeister og skulle skrive noget. Jeg render jo rundt på alle de her herregårde og piner livet af de arme ejere. Jeg laver film, og jeg skal skrive, og jeg laver alt muligt mellem himmel og jord. Og det er altså noget af et chok efterhånden, for jeg skal love for, at der er blevet tomt i gallerierne. Og det generationsskifte afgifter. En fuldkommen imbecil statsmagt, der bliver ved med at malke og malke og malke. Og vi skal leve af turisme herhjemme. Hvad har man tænkt sig, at turisterne skal komme og se på? Når man ødelægger de der pragtfulde steder, så der ikke er noget tilbage. Vi eksporterer hele herligheden til Tyskland og Amerika, og så er vi da fri for at have noget som helst af værdi herhjemme. Og så kan vi jo altid lave en H.C. Andersen by i plastik ind i Odense i stedet. Det er også meget flottere, ikke? Nå, men det må vi have gjort noget ved. Men hvorom alting nu ellers er, så disse spøgelser, der går rundt der, de er bundet af de her ting. Og videnskabsmændene er jo nok bundet, fordi de ikke blev færdige. Og på Trolle Ljungby, der har de pragtfuld bibliotek, en ustyrlig masse bøger. Og grevinde Trolle Vagtmeister, som taler fuldstændig perfekt dansk, men er faldet meget godt til i det svenske undtagen ved julen, hvor de spiser lydfisk. Det kan hun ikke snuppe. Men ellers så siger hun, at hun har ikke noget imod svenskerne. Hun er jo overhofmesterinde hos dronningen derovre, så hun er jo kommet godt til værs i graderne. Men hun tror på de her spøgelser, og hun har truffet dem.
Og hun har blandt andet oplevet fænomenet i biblioteket. Der sidder de så tit sådan og drikker te, fortalte hun mig. Og så kan man pludselig høre en stemme, der råber, i dag om 8 dage. Så sker der ikke mere den dag. Men netop 8 dage derefter, den dag, så oplever man, at der kommer en ildkugle, susen og fusen ind igennem biblioteket og triller hen over gulvtæppet og hen og rammer væggen og eksploderer med en regn af gnister og er væk. Og den ikke engang sætter brandspor på gulvtæppet, så det er sådan et skikkeligt fænomen. Det var en godsejer Koyet, som var meget interesseret i forskellige videnskabelige fænomener og blandt andet arbejdet med alkymi. Og han gentager så med så nogenlunde jævne mellemrum et af sine eksperimenter der for en måbende skare. Nu havde man jo ikke tid til at sidde deroppe og vente i 3/4 år på, at det skulle ske, så jeg fik det nu ikke selv oplevet. Men det sker deroppe. Og nede på Glorup, der har de sådan en skikkelse i en munkekutte, som laver forskellige eksperimenter i et værelse dernede. Og det er nok en, der er gået der siden Valkendorfernes dage. Og han har nok ikke været rigtig munk, for man havde jo ikke sådan nogen på det tidspunkt. Han har nok været sådan en husalkymist. Og der var en ung studerende fra Odense, der var dernede på ferie. Og han var indkvarteret i det værelse, hvor man ofte havde de der spøgerier. Han var ligeglad det. Han sagde, at han troede slet ikke på den slags ting. Men en aften, så vågner han, eller nat, så vågner han ved, at der er sådan nogen, der rumsterer hen ved vinduet. Og han kigger derhen. Og der står der sådan en mand i en kutte og støder et eller andet i en morter. Og denne her studerende, han giver jo et forfærdet vræl fra sig. Og manden vender sig om og ser på ham. I det øjeblik eksploderer det, der er i morteren med et ordentligt knald. Og så er skikkelsen væk. Der er også blevet forsøgt med alkymi og den slags på det sted. Og Erik Rosenkrantz oppe på Rosenholm, han har heller ikke rigtig kunne hvile med fred i sin grav af samme grund. Gamle Holger Rosenkrantz, som jo ikke er der mere, og man skal have godsejere og baroner og grever sådan nogle steder. Man kan ikke have en mand hvor med en kasket, hvor der står opsyn, sådan poleret messing med, med sådan gennembrudt skrift, det kan man ikke have. Der skal bo sådan rigtig adelige sådan nogle steder. Og gamle Rosenkrantz, han fortalte jo, hvordan hans far, han var jo sådan lidt af en pilfinger, han var gået ned i krypten til de gamle Rosenkrantzer, og der lå jo blandt andet Erik nede, som stundom i nu går sin gang over på Pirkentavl, hvor han havde sit værksted for alkymi nede i underetagen. Og han ville gerne have nogle af kistebeslagene, de kan jo være ganske flotte, dem ville han have over på Rosenholm og hængt op. Og han står så og læner sig til Eriks kiste, og pludselig giver låget efter, og han skvatter ned til sin forfar dernede og må fiskes op af kisten igen af snekeren, som var med. Og det var sådan en lidt ubehagelig oplevelse, kan man godt sige. Men Erik, han vendte tilbage om natten. Der var baronen gået i seng, og der vågner han ved, at der er nogen, der griber i dørhåndtaget og åbner døren den forkerte vej. Udad, den kan ellers kun åbnes indad, men det har måske været anderledes en gang, og det spøgelser, de benytter sig jo af den slags, som det passer dem, ikke sandt? Tid og sted spiller jo ikke så stor rolle for dem, som det gør for os andre. Og han går hen og ser på Jørgen Rosenkrantz, som baronen hed. Og baronen, han ligger og sveder angstens sved dernede og ryster og prøver på, om ikke han kan trække hovedet ned under dynen, men det kunne han ikke rigtig komme til, for Erik står og kigger på ham. Og så siger han, hvorfor forstyrrer du de dødes fred? Og med det, så gjorde han omkring
han ud af døren, og så kunne baronen godt lige stikke hovedet ned under dynen, og der lå han så til næste morgen. Da de kom ud og hen ved kaminen, hvor Erik Rosenkrantz' maleri hænger, så var det gået ud af rammen og stod nede foran kaminen. Så det var en hilsen, der ikke var til at tage fejl af. Men han går der en gang imellem og rumsterer og lukker døre op og i, uden at man kan se ham. Og det er nok, fordi han sådan går og venter på, at et af hans alkymistiske forsøg skal lykkes, og at de vise sten skal modnes i retorterne. Og man har jo fundet dem, for datteren, hun var jo en frygtsom sjæl og et gudfrygtigt menneske til lige. Og hun mente jo, at det var forfærdeligt og gudsbespotteligt, det faren stod og lavede. Så hun tog hans retorter og hans destillerkolber og alt muligt og smed ud i voldgraven om natten, for at faren ikke skulle fortabe sin sjæl. Og da de tømte voldgraven, så fandt de dem. Og de er udstillet, og det er noget af det ældste alkymistiske værktøj, man har her. Valdemar Daae kan man løbe på nede i Borrebys kælder. Han lavede noget tilsvarende. Og Erik Lange, han spørger over på Engelsholm i en af kælderne. Og det er morsomt nok, at jeg har truffet manden, der var en af dem, der oplevede det. Erik Lange var jo alkymist, og alle alkymister gik det dårligt, og de mistede, hvad de ejede og havde. Han boede som ind hos Knud Brahe og dennes kone, fordi han havde mistet sine egne godser. De var blevet brugt til indkøb af sælsomme materier, som gik med til de alkymistiske forsøg. Og så stod han nat og dag bøjet over sine kolber og glas nede i kælderen under det ene af tårnene. Og i 1942, tror jeg det har været, der havde man besøg af to herrer dernede. Og de lå i det værelse, hvor han havde arbejdet. Og ud på natten vågner den ene ved, at der kommer en skikkelse hen imod ham. Han tror, det er ham, der skulle ligge i den anden seng, så han vil sige noget til ham, men bliver så klar over, at det er ikke ham. Skikkelsen har sådan en kappe og sådan en bredskygget hat på, og han går hen, og så stiller han sig ved fodenden af sengen, og så kigger han på denne mand med sine tryskede, glående øjne. De er fuldkommen ligesom trysket træ, der er blevet selvlysende, sagde han. Og han går hen og bøjer sig ned over ham og trykker på dynen, og den her stakkels mand, han hvis sit fortvivlelsens mod og sine allersidste kræfter, der hiver han dynen op over hovedet, og så kigger han ellers ikke ud igen før næste morgen. Og den anden, der sover i den anden seng, han tror ikke på det, men der går ikke mere end nogle få aftener, så oplever han noget fuldstændig tilsvarende. Og ham her, som jeg talte med, det var den første af dem, og han sagde, at det var altså, vi kom jo på forsiden af Ekstrabladet og Politikken og alle bladene, de kom jo væltende for at opleve spøgeriet på Engelsholm. De oplevede nu ikke noget, men jeg blev interviewet, og jeg kan garantere for, sagde han. Jeg er ikke overdrevet en smule. Det var den værste oplevelse, jeg nogensinde har haft. Men det er dog klart, hvis han har ligget midt i en af retorterne. Ikke? Jeg mener, så må et spøgelse jo også være sin gode ret til at flytte ham. Han skulle hen og arbejde, formoder jeg. Og han går sådan og pusler lidt der over endnu minut og vævestue, og jeg ved ikke, om han har hjerte til at gå og forstyrre stærkels damer, der sidder og arbejder med uld og den slags der. Men det var også sådan en videnskabsmand. Og i Bredgade som mænd, der har man, jeg kan ikke huske, hvilket nummer det er, men det er sådan nede i nærheden af Frederiks Hospital, men det er ikke på selve Frederiks Hospital. Der er der sådan nogle dejlige, store, herskabelige lejligheder. Og der var nogle mennesker, der var flyttet ind i en af dem. Og der var et bestemt værelse, hvor der aldrig var ro. Det var især henne i et bestemt hjørne. Der var der altså simpelthen ikke til at være. Og familiens lille gravhund var skræmt fra livet næsten, når den kom der ind efter mørkets frembrud. Og der var koldt, og der var ubehageligt, og det var ligesom om, man kunne høre klynkelyde henne fra det hjørne. Det kunne de altså ikke, de kunne ikke leve med det, og de fik fat i Selskabet for Psykisk Forskning, som sendte et medie derhen. Det viste sig, at der havde boet en forsker, og han
havde givet sig meget af med vivisektion og havde gjort dyreforsøg. Og han havde netop haft sit laboratorie i det værelse, hvor de nu havde en stue, hvor de altså ikke kunne komme ind om natten. Og der, hvor der var klynken fra, og hvor hunden blev helt tosset, når den skulle forbi, der havde han stået og foretaget sine dyreforsøg. Så jeg vil tro, det er ham, der har spøgt, og dyrene fortjent det jo ikke. Men der bliver sådan noget hængende. Og ja, man kan jo også spøge, fordi man kan lide sit skelet og den slags. Det er der nogen, der gør, og hvis man så går og roder for meget med skelettet, så kommer man og laver ballade. Men nu skal de lige have en kop kaffe først, for det her trænges til at blive skyllet ned, ikke? Vi holder en lille pause på kvartistiden. Må du nok snakke nu, her tysen. Værsgo. Nå, er du... Det er godt, du siger bare til, når du skal have skiftet film, ikke? Eller hånd? Ja, okay. Så. Det er jo ikke sådan at få besøg af talende vandfald. Så. Nå, men... Jo, det var jo det. Altså, så er der jo også sådan nogen, der er meget interesseret i deres krop. Og... deres skeletdele og så videre. Det er ikke alle, der sådan lige kan sige farvel til deres krop, når de er død. Der er nogen, der bliver ved med at hænge ved den urimeligt længe. Og over på Burton Agnes Hall i England, der har de jo et kranium. I dag er det gemt bort bag ved panelerne et sted, og ingen ved, hvor det er. Så er der heller ingen, der gør noget ved det. Men det var en... der boede sådan en... eller tre søstre på tidspunkter. Og den ene af dem var altså så lykkelig for det her meget smukke slot, så hun svor på, at hun ville blive der til evig tid. Og hun havde krævet det løfte af sine søstre, at når hun var død, så skulle de skære hovedet af hende. Og det skulle de altid opbevare på slottet. Og hvis ikke de gjorde det, så ville der ske frygtelige ting. Og... så døde hun. Hun fik en eller anden febersygdom. Og da hun lå sådan på lidt parade oppe på slottet, så skulle søstrene så ind og skære hovedet af hende. Og det kunne de ikke få sig selv til. Og derfor så lod de hende begrave sådan over i kirken ved siden af, sådan som man plejede at begrave folk. Men det var ikke ret længe, så blev der sådan en ballade på slottet, så de ikke kunne holde ud at være der. Og der lød skrig, og der lød trampen, og der viste sig en kvindeskikkelse uden hoved. Og det var jo ikke så forfærdeligt behageligt at have. Og da hun havde åbenbaret sig for den ene af søstrene en aften, så blev hun klar over, at der var ikke andet at gøre end at opfylde den dødes ønske. Og så gik de over i kirken, de to søstre, og smækkede låget af kisten og filede hovedet af. Og det tog de så med tilbage og satte det på en hylde inde i biblioteket. Og det lugtede måske ikke så forfærdeligt godt en tid derinde, men det måtte man jo så tage, som det nu engang kom sig. Og efterhånden blev det sådan helt tørret ud, dette hoved. Og der var altid fred og ro på Burton Agnes Hall. Så havde de fået en ny pige, og hun syntes, det var så uhyggeligt med det der hoved, der stod med de her tomme øjenhuller, sådan mumificeret og glovet ned fra hylden med Dickens samlede værker, ikke sandt? Og det var jo ikke så rart. Så en dag, da der kommer sådan en gartnervogn forbi dernede med hest for, så snupper hun lige hovedet og smider det ud af vinduet, så det falder ned i vognen imellem alt løvet dernede. I det samme øjeblik giver det ryg i krikken, og den galopperer afsted fuldstændig vildt, og der er intet, der kan stanse den, og til sidst så braser den ind i en hæk, og vognen vælter, og hovedet triller ud. Så bliver det jo ellers sat på plads igen, og pigen hun fik sig en ordentlig omgang, og så skete der ikke noget i et stykke tid. Men så kom der en ny ejer på Burton Agnes, og han synes jo ikke, at det var så hyggeligt med det der hoved. Selvom han havde fået at vide, at man ikke måtte røre det, så tog han alligevel og bar det over i kirken og fik
lempet låget af kisten derovre og lagt det ned til den døde. Så gik han ind på biblioteket for at få sig en drink, og så stod hovedet igen op på hylden, hvordan det så ellers var kommet der. Og det her, nu var han sådan lidt stædig, altså, så han gik over med det en gang til, så fik han ordentligt spiret låget på. Og så blev der sådan en ballade over på slottet igen. Der lød skrig, og der lød slæbende fodtrin, og der var resten med lænker, og der var kolde pust i nakken. Hele repertoiret blev taget i anvendelse. Og til sidst, så måtte han tage hovedet tilbage, og så måtte han lade det sætte ind i bagved panelfelt, og det ved ingen, hvor jeg. Og derfor så er der ro på Burton Agnes Hall i dag. Men hvis der er nogen, der hitter det en gang, smider det ud, så er det helt sikkert, der bliver ballade igen. Jeg var sammen nede i Halk her for nogle tid siden. Der er også et hoved af en eller anden, der er blevet slået ihjel. Man ved ikke rigtigt. Man kender ikke helt nøje historien, og man skal jo ikke stå og lave nogle historier, som ikke er rigtige. Men hvis det hoved kommer over på kirkegården, i stedet for i det lille hus, som ligger overfor, som gang var graverens hus, så bliver der sådan en ballade i huset, så der er ikke til at være. Og der bliver også ballade på kirkegården. Så derfor så ligger det der i en papkasse den dag i dag. Og det har vi været nede og fotografere familien der. Vi ville have taget det og flyttet det over på kirkegården for at se, hvad der skete. Det kunne vi knæme ikke få lov til. Men det kom der i TV. Og det var jo meget skægt, vi lavede sådan noget for TV Syd dernede med det. Men der er altså nogen, som bliver ved med at have med deres krop at gøre, selvom der ikke er noget liv i den længere. Og så er der også sådan mennesker, som har været meget erotiske i deres liv, som heller ikke rigtig kan lægge det fra sig igen, og som bliver bundet til jorden af det. Der er for eksempel en engelsk præstegård, hvor præsten nogle gange har været udsat for, at når han stod og kiggede over på kirken, og så vendte sig, så gik han lige ind i en dame uden tøj på, som lagde armene om ham, og det synes jeg er gemint sådan noget, så er hun væk. Og der vil jeg sige, sådan nogle spøjser prøver jeg mig sgu ikke om at have. Hun har værsgo at blive der. Nå. Men det gjorde hun altså ikke. Og på den måde bliver mennesker sådan drevet rundt. Vi er nok meget bundne til det hernede. I virkeligheden er der noget, der kunne tyde på, at vi har meget svært ved at sige det farvel. Og der er jo også mange, der tror, at vi bliver født på ny og får lov til at lave de samme dumheder en gang til og en gang til og en gang til, indtil vi på et eller andet tidspunkt lærer noget andet. Men man får også nogle andre indtryk, når man går og arbejder med alle de her ting. Nemlig, at der er utrolig mange kræfter i levende væsener. Kræfter, som vi overhovedet ikke kender, og som frigøres, når vi er døde. Men de frigøres måske også, mens vi lever. Måske sker der en utrolig masse ting omkring os, som er både fascinerende og sikkert også rystende. Og dyr opfatter jo den slags ting meget bedre, end mennesker gør. Min gamle onkel jægermester Benson, han havde jo en hund, som han havde fået over på Løvenborg, og den så spøjelser ustandslig, og han pludselig så kom den rystende hen til ham, og så fulgte den noget med øjnene, der gik forbi den, og først sådan et stykke tid efter, så blev den mere rolig. Dyr, de kan føle meget, men måske kan de også afgive mange følelser. Og jeg tror, at mange af de ulykker, som rammer os mennesker i dag, jeg tror simpelthen, de kommer, fordi vi mishandler vores omgivelser på det mest forfærdelige. Vi er jo så grumme, som ja, vagtmandskabet i Auschwitz har sgu ikke været meget værre, end vi er over for vores dyr, for eksempel. Måske har de endda været mere humane, end vi er. Prøv nu lige at tænke på, at der er forsøgsdyr, er svin i en almindelig bondegård, af høns, af kalve.
Der står en masse dyr, som aldrig får lov til at se dagens lys. De kommer aldrig fri fra deres fangenskab, ikke før de skal slagtes. Grisene, de står i bøjler. De kan gå 3 skridt frem og 3 skridt tilbage. Og det er hele deres liv. Og så skal de føde. De kan ikke få lov til sådan at have deres unger på sædvanlig vis, som andre gris kan, for det skal gå stærkt, og der skal tjenes mange penge, og de får hormonindsprøjtninger, og de får slet ikke lov til at leve et værdigt liv. Hjemme hos mig har jeg jo grise, og folk de går og ser på dem, og der går årene og søer sammen, og jeg vil indrømme, at der er tilstand af romersk forfald derude mange gange, sådan, når vi er inde i den tid, hvor der er tændt under lygterne der. Og det er jo altså sådan, at vi er nødt til at have en flok, hvor vi både har årene og søer, fordi det er en race, der er lige ved at uddø. Det er kun mig, der egentlig sådan rigtig har noget af det for øjeblikket. Og hvis ikke naturen selv får lov til at selektere, jamen så går det ikke. Og når vi ser, hvordan de grise, de går søler og roder, hvordan de egentlig har et ganske hyggeligt fællesskab. Vi havde for eksempel en gammel so, der hed Padesoen, og hun skulle sove om natten. Så kom de alle sammen og med trynerne og rodede halm op omkring hende, så hun lå til sidst på bunden sådan en helt bjerg. Og de passede på hende, når hun skulle spise. Ja, nu har I måske nok set grise, der spiser. Det gør de faktisk, de æder. Og de er meget sådan grovkornet over for hinanden og har spidse albuer, pensionatsarme og alt, hvad der hører til. Ikke? Men når hun skulle spise, så ventede de andre, indtil hun var færdig. De stod bare og kiggede på hende. Og når hun så sagde, og gik sin vej, så kom de andre farerne. Så skal jeg love for, at der kom gang i sagerne igen. Men hun var sådan en fin ældre dame på 31 år. Og hun var sådan almindelig agtet. Hun var overså. Og jeg kan fortælle jer, at de er meget intelligente dyr. Vi havde en, der lærte sig at skruelåget op på en levertransdunk til husets fordærv. Da vi kom hjem en eftermiddag, vi havde været ude at købe ind, så lugtede hele huset som fiskefabrik. Og jeg kom belæsset med pakker og kunne intet se at tog skridt ind i spisestuen og opførte et patte døffer Svanesø. Ene mand. Og ja, altså, jeg faldt ikke. Jeg kom ud i køkkenet igennem det der, og så lå der en og stønnede på gulvet. Og det var Roselil, som hun hed. Hun havde skruelåget af levertransdunken op og havde lappet alt i sig, hvad hun overhovedet kunne æde. Og der er jo ikke noget, man bliver så syg af som levertrans. Jeg tager en teske, så kan jeg brække mig i flere timer. Men hun elskede det her. Og så havde vi en lille henrivende hund, der hed Søs. Og Søs, den var alles mor. Vi kunne lægge fugleunger hen til den, og harekillinger, og alt mellem himmel og jord. Og hun fik fat på denne her lille forspiste gris. Og så lagde hun sig ind under den, så den dannede bro hen over hen. Og så lå hun og varmede den smause, indtil den fik det godt igen. Og sådan er det jo, når man omgås dyr til daglig, og har det dejligt med dem. Og det har jeg har så mange venner på 4 ben. Og så opdager man jo, hvilke vidunderlige væsener de er. Man siger, at de er ikke så kloge. Ja, de er sgu så kloge, som de skal være for at klare sig. Og tænk, hvor kloge vi er, og hvad vi får ud af det. Vi er da dummere end dyrene mange gange. Fordi vi kan så meget, og så ødelægger vi kun os selv. Vi sørger med lige ved at smadre hele den menneskelige race i vores klogskab. Så vil jeg hellere være en høne og lægge et æg om dagen, eller i hvert fald en hane og gale lidt sådan til almindelig opbyggelse, ikke? Og det gør jeg jo også, kan I høre. Men man får agtelse for de her. Og jeg kan godt sige jer, de dyr, der står og lever i strid med al natur, de står og emmer af sorg og elendighed. Det går fra dem i bølger. De har ikke vores intellekt. De har ikke vores hjerne. De er ikke i stand til at formulere det i tanker, som man for eksempel kan gøre mod næstformænd og sådan noget at sige, hvor jeg dog hader dem, ikke? Der rammer det. Men dyrene, de kan ikke det. Det går ind i vores underbevidsthed. Og der ligger der og laver ulykker. Og det rammer os lige så sikkert, som radiobølger og alt muligt andet rammer os. Og prøv at lægge mærke til, hvor aggressive mennesker er blevet.
de er sørme så ufredelige i dag. Jamen altså, de kan næsten ikke være to sammen, uden at komme op og slås efter. Og de skændes, og det river, og de kalder hinanden for de frygteligste ting. Og de har det rigtig skidt med hinanden. Og nede i Serbien, der slår de hinanden ihjel for øjeblikket, ikke sandt? Og det er jo kun et tilfælde, at det lige netop er derfor. Om øjeblik, så er det et andet sted. Vi går simpelt hen og roder i en masse negative udstrålinger. Og hvis vi nu selv er i dårligt humør en dag, så hamrer vi lige ind i sådan nogle vibrationer, og så koger det altså bare over, og så går det galt. Der skal ikke ret meget til. I kender også det her, man kan sidde og synge og være glad i badekarret, ikke, sammen med en kylling og sådan, og man har det dejligt, og pludselig så bliver man ramt af noget, som man ikke ved, hvad er. Man ved ikke, hvad man er ked af. Pludselig så bliver man så ulykkelig, ikke? Og jeg tror simpelthen, at vi er ved at lave en psykisk forurening på vores jord, som er meget, meget værre end den fysiske, og som gør, at vi ikke vil kunne være her til sidst. Fordi altså, vi begynder simpelthen at udrydde hinanden. Og der er det, jeg siger, tag nu og stop. Hold op med at mishandle hinanden. Vær god ved dyr. Vær god ved mennesker. Lad os have det rart med hinanden. Livet er så kort. Ham der Aznavour, han synger denne her Yesterday when I was young. Og det var sgu heller ikke længere siden i går, var det vel? Der var jeg ung. Jeg sgu godt huske. Og jeg kan slet ikke fatte, at jeg ikke er det mere. Jeg kan slet ikke fatte, at jeg er blevet sådan en gammel kæl her. Det kan jeg ikke. Og jeg siger, jamen der er så meget, jeg skal udrette. Jamen så må jeg sørge om at få det gjort. Og så er det nu, og ikke i morgen. Og så skal vi til at prøve på at være så harmoniske, så vi ikke skal regne efter vores penge, efter vores død, eller efter vores magt, eller efter vores drifter, eller efter et dumt vindtør og skelet, som ikke er ved at regne efter alligevel, eller støve i en urne. Det er der ikke noget ved. Vi kan lige så godt få noget pragtfuldt ud af det her liv. Og der tror jeg egentlig, at man sådan med psykisk forskning kunne komme meget langt. Jeg tror, at man skulle koncentrere sig meget om det. Tænk, hvordan vi for eksempel skalter og valter med liv og død iblandt mennesker i dag. Og det gør vi jo. Vi tager sørme med nogle friheder, som er ganske enestående. Vi myrder foster på stribe. De får slet ikke engang lov til at blive født. Jamen hvad sørme, det kunne være, de skulle have brugt det liv til et eller andet. De små pjok, ikke? Det kunne da godt være, at de havde lige så meget brug for livet, som jeg har og som I har. Dem går vi bare og fjerner. Jamen, det er synd for moren, men det er sgu da også synd for barnet. Og der er det, jeg tænker på. Alt det der, det gør vi uden at ane, hvad vi gør. Og politikerne sidder og skulle lovgive om noget, som de overhovedet ikke kan overskue, for vi har ingen viden om det. Og den kunne vi måske erhverve igennem psykisk forskning. Jeg tænker også så tit på, for eksempel de gamle. Jeg tror, det er der, vi skal begynde. Jeg tror, det er på plejehjemmene. Jeg tror, det er der, hvor sådan livet er ved at skille sig lidt fra kroppen. Der er ikke det tag i det. Der er ikke det tætte sammenhæng, som der er hos unge mennesker, hvor det er sådan, der er bukseelastikken er blevet lidt slap hos de gamle. De skrider sådan lige lidt ud fra kroppen en gang imellem til den ene side og så til den anden side. Og der tror jeg godt, at man kan få nogle strømpile i retning af, hvad sker der egentlig med os, når vi ikke er her mere. Og så tror jeg også, at man skal interessere sig meget for spiritisterne og prøve på, at man kan få nogle medier til at lave et stykke solidt arbejde, i stedet for at sidde og fabulere med en masse religiøse forestillinger og sådan noget, så prøve på at se, om ikke man på en mere videnskabelig basis kan trænge igennem, fordi mennesker kan jo ikke leve på følelser og er følelser alene. De er nødt til at have hovedet med sig. De er så, hvad skal vi sige, det er jo den forbandelse, vi har sådan set. Vi kan ikke tage tingene med umiddelbarhed. Små børn kan, og derfor er de lykkelige, og vi andre, vi bliver det spil med, ikke før vi lærer det. Men hvis vi kunne prøve på at få gang i det her, vi har jo flere universiteter i Danmark. Vi har ikke et eneste fakultet for psykisk forskning. Ja, hvad bilder vi os dog ind?
Når vi nu selv skal herfra en dag, så kan det godt være, at vi sådan lige på det sidste kommer til at tænke på, at det havde måske været rart at vide noget. Det kunne måske gøre nogle mennesker lidt tryggere og lidt gladere og lidt mere fortrøstningsfulde, når de skulle afsted, i stedet for at de nu ligger og frygter for mødet med det ukendte. Jeg vil sige, vi er jo nok nogle stykker, der efterhånden er nået dertil, så vi personligt har fået en tro på, for en vished har vi selvfølgelig ikke, at der er en mening med det her, og at det fortsætter, og at vi fortsætter, selvom vi ikke skal være her mere, at vores handlinger ikke bare slutter her og nu, at vi kan gå videre med dem på en eller anden måde. Men det er der utrolig mange mennesker, der sidder og arbejder med ting, som ligger på et andet niveau, det materielle niveau, som er ved at kvæle os alle sammen og ødelægge hele vores tilværelse. Og tænk, at vi lader det ske. Der tror jeg nok, at disse mennesker, de har det frygtelig slemt den dag, deres livs fjernsynsapparat bliver lukket for sidste gang. De har ikke noget at se hen til. De har ikke nogen forventning om noget. Og jeg synes, at den despekt, mennesket har for liv i dag, den er jo så rystende. Tænk, at en gruppe kan tage ansvaret for at slå en del en hel masse mennesker ihjel, og få en flyver til at styrte ned, og skyde en eller anden. Og tænk, at nogle mennesker går hen og skyder en masse uskyldige mennesker, fordi en eller anden officer siger, at de skal. Hvad skal man gøre? Man skal vende sig om at skyde officeren lige på stedet, så er den i orden. Men man skal sgu ikke modtage ordre om at lave den slags ting. Vi er simpelthen kommet så langt ud, og vi er så forhærdede af at se alt det der i fjernsynet. Hver dag, mange gange om dagen. Vi får det ind til både suppe, fisk, dej og dessert. Og det er jo altså sådan, at det også er blevet noget rent materielt for os. En kontakt, man tænder og slukker for. Og det er i livet altså også en kontakt, som vi tillader os at slukke og tænde for efter for godt befindende. Og på hospitalerne, der kæmper vi for at holde liv i nogle ældgamle mennesker, der hverken kan høre eller se mere, og aldrig nogensinde får en fornuftig og klar stund i deres liv mere. De må ikke dø, men unge mennesker, soldater, kvinder og børn, dem kan vi sgu tillade os at skyde ned. Og I tror kun, det er noget, der sker i Serbien og sådan noget? Nej, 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 det kan vi da også gøre herhjemme. Vent bare og se, vi er lige så lette på aftrækkerne som alle de andre. Men det, der er galt, er, at vi har forladt vores åndelige bagland. Vi har forladt vores religion. Vi tror ikke på noget der længere. Og så står vi sådan lidt rådløse. Og folk, de kommer op og vil høre spøgelseshistorier. Hvorfor vil de absolut det? Jo, for de vil godt sådan ane, at der er sådan en lille utæthed i vores verdensbillede. Sådan en lille sprække i tapetet. Måske er der alligevel noget bagved. De kan jo ikke undvære den forbandede religion, vel? Mennesket har jo et religiøst instinkt. Vi skal have en eller anden form for religion. Ellers så kan vi ikke være til. Det er lige så vigtigt, som det er for os at få mad og vand at drikke, og helst en pilsner en gang imellem. Og det er noget, som hører sig til. Det andet hører sig også til, men det lærer vi af, og det vil vi ikke være med til mere. Og derfor læg mærke til alle disse væsener, som går som fredløse ånder. Alle de, der spørger, og det skal jeg love jer for. Det er der nogen, der gør, selvom vi kan fortrænge med elektrisk lys. Det er billigere end præsten. Men de er der stadigvæk omkring os. Og vi kan mærke dem, og vi kan høre dem. Jeg bor i et gammelt hus, og jeg oplever det. Der er ikke helt sjældent omkring mig det der. Jeg kan mærke, de er der. Og hvorfor er de der? Jamen, de er der, fordi de var for glade for det fysiske. De har ikke fået den fred, de skulle have. Kom det stykke videre, de skulle. De er ikke begyndt på en frist. De går stadigvæk og kigger på de gamle paneler og gamle malerier, sidder i de gamle stole. Og det hænger de fast i. Eller de hænger fast i deres alkoholmisbrug, deres narkotikamisbrug. Der er mange af de steder, som, hvor der sker sådan en hel masse af den slags, hvor der er en forfærdelig uro af hvor synske mennesker jo kan se, hvordan de flokkes med mennesker, der har forladt jorden
Og der er aldrig nogen god stemning sådan nogle steder. Og der er dem, der altid har interesseret sig for penge. Og dem, der altid har kun interesseret sig for sex. Og alt muligt andet, som tilhører det fysiske, men som ellers ikke har den store berettigelse i denne verden. Og hvis man er her, man lever på det fysiske konditioner, men man skal jo have sit psykiske bagland i orden. Og jeg tror altså, at her bliver temmelig stor trængsel i årene, der kommer, i tiden, der kommer, hvis ikke vi tager reb i sejlene og begynder på en frisk, og begynder på at skabe, og begynder på at være at vorte frugtbare, ikke med at sætte en masse børn, som der ikke er plads til alligevel, ind i verden, men ved at skabe tilfredse mennesker, ved at give dem arbejde, ved at give dem noget meningsfyldt, på den måde, ved selv at blive kreativ, male, udvikle alle de vidunderligheder, vi har i os. Vi er i virkeligheden små, hvor herre er alle sammen. Det er det, jeg tror, vi skal prøve på at nå frem til. Og det kan noget så banalt som spøgelser også hjælpe os til. Fordi det viser, at der er noget udenfor. Sådan et par slæbende fodtrin hen ad en gang, de kan faktisk få et menneske til at lægge sin tilværelse om. Bare fordi de slæbte. Og det er jo en meget sjov ting, at hvis bare folk får kontakt med det en enkelt gang, så bliver de helt anderledes, end de var før. Jeg har jo været til flere af de her spiritist-seancer og sådan noget, og det meste af det er jo ærligt talt så trivielt, som man er ved at gabe sig i stykker ad med hilsner til Moster Agnes og til Tante Dora og til dem alle sammen. Og sådan. Der er ikke rigtig noget stort i det. Men gang imellem, sådan en som Marga Engelmann, hun var sandelig i stand til at holde nogle prædikener, når hun var i trance, som jeg ville tvivle på, at Vincent Lind kunne holde bedre, måske ikke engang så godt. Et helt fantastisk koncentreret åndeligt indhold. Og den kunne hun sgu ikke klare, når hun var ædru, om jeg så må sige, når hun var ved sit fulde fem. Så kunne hun ikke klare det, men når hun var i trance, så kunne hun. Det var ikke hende selv, der talte. Det var en anden og mere oplyst ånd. Og det er synd, at det har fået så barske vilkår, at det sådan er blevet kvalt i skepticisme i dag, så det ikke kan få lov til at være mere, og så de fleste mennesker har opgivet det. Nu er det jo sådan kun ugebladstof, og der er sådan nogle spokhoner og den slags, men rigtig gode medier, som man havde i gamle dage, som kunne måske være med til at bryde tæppet igennem for os. De er der ikke mere. Det tror jeg, man skulle prøve på, at man kunne få tilbage, for jeg tror egentlig ikke, at tiden for den slags i og for sig er forbi. Jeg tror, at det er forbi, fordi vi ikke vil have med det at gøre. Og det er jo ellers grumspændende. Så derfor mener jeg, at spøgerierne, de har en funktion. De kan sådan lige give os et lille skub i siden og få os til at sige, hvad pokker var det? Jeg kan fortælle jer, at jeg havde for eksempel derhjemme sådan en besynderlig oplevelse, så jeg skulle skrive noget. Og jeg har sådan en dejlig guldpen, som jeg har arvet efter gamle tante Sytte, som fandt den på gaden over i New York. Og var så ærlig, så hun gik hen til politiet med den, og de sagde, hvad vil de med den? Jeg vil dem gerne aflevere, for den har jeg fundet. Jamen det gør man ikke herovre, dem stikker man i lommen, og det gør de også, for jeg sagde, de er klog. Så stak tante Sytte den i lommen og skrev med den resten af sit liv, og jeg arvede den efter hende. Og den kan jeg godt lide at skrive med, når sådan skal være, for det er rigtig guld, der er på. Ja, sådan helt etui. Og det er sgu da flot. Og jeg tænker, når jeg sådan skal skrive rigtig store ord, ikke sandt, så døber jeg i blækket, og så kæmper jeg med det. Ikke sandt? Så skal det selvfølgelig også have sådan en vis form. Det gjorde jeg så en dag. Og så ville jeg lige rette noget. Jeg havde lagt pinden et øjeblik, og sad og studerede det, og så skulle jeg have fat på den igen, og jeg sad og rakte. Det var pokkersen, var der ikke. Og jeg har altid en skrå skriveplade, så jeg løftede den. Der var den heller ikke. Og jeg kiggede på gulvet. Der var ingen pen. Til sidst blev jeg helt tovlig. Jeg rodede. Jeg havde lige lagt den der. Jeg rendte hele værelset rundt. Jeg kiggede alle steder. Der var ingen pen. Så beskyldte jeg selvfølgelig min familie for at have stjålet den. Det havde de ikke. De havde ikke været derinde overhovedet. Jeg kunne ikke begribe det. Så gik 14 dage, fandt den ikke. Der stod en i spisestuen. Så klirrede der op i en prismekrone, som vi har.
Og sådan her kom en fyldepind med guldkapsel glidende ned igennem luften og lagde sig på gulvet. Ja, det er